min kammerat. Han er flyttet i en ny lejlighed, og det er han, fordi at han skal giftes her i juli. Hvilket også betyder, at han skulle poltes, og det valgte vi at gøre den 17. juni. Rul klappet. En halvanden måneds tid før polterappen, der var jeg sådan en ude at besøge Jonas i hans lejlighed og hjælpe ham med nogle forskellige ting i forhold til at flytte ind og hente nogle få ting fra hans gamle lejlighed også. Men I får i hvert fald lige nogle få klip af her, hvordan lejligheden ser ud. Det er en rigtig fin lejlighed, og vi havde tænkt os, at vi skulle være 14 mennesker i den lejlighed i halvanden to timer. Men vi havde heldigvis en altan, og det havde jeg tænkt på, fordi jeg havde jo været der, så jeg vidste det godt. Men ikke så meget fis. I skal se polterappen. Let's go. Den er stille startet. Griner. Kan du game i aften? Det er hans skrift. Hvad skriver du på? Jeg har planer. Kan du game i aften? Sure. Det skal jeg nok tage en drejning. Se med i næste afsnit. Hvad skal jeg nu? Nu er vi her. Kan du have det der med? Vi skal ikke spise derhen. Det vidste jeg sgu da godt. Så tog vi ellers en køretur tilbage til Odder for at spise en dejlig brunch i Jonas' lejlighed. Efter brunch så tog vi ud på Jonas' arbejdsplads Rødhøj Efterskole, hvor vi havde fået lov til at låne halv. Og Esben, han er pisse dårligt. Prøv at se ham. Han tror, han er dommer, mand. Så kommer han der. Så tror han bare, han er noget. Prøv at se ham. Han tror bare, han er noget. Fucking trefarvet is, var. Bare. Ja. Yeah. Vi fik hygget os et par timer på Rødhøj, derefter tog vi en frokostpause, og så tog vi simpelthen til Silkeborg for at spille lasertag. Hvorfor tager du antennen af? Sjov. Ja, det var faktisk... Vi skal over i fri bike, faktisk. Skal du få den der på, der skal ned og... Du skal bare til at sidde sådan her. Bare løb rundt med den sådan her. First person. Wow, first person. Ja. Ah. Life is a highway. Okay. Efter lasertag så tog vi simpelthen hjem til Jonas' forældre i Ikast, hvor vi havde en rimelig længere overraskelse til Jonas. Shout out til SP's YouTube-kanal. Den er content, og især også Jonas Pil.dk. Elsker hans Valorant-videoer, hvor han sutter. Hallo? Kan du lade være, din dumme unge? Jonas, så lov. Nem er jeg. Ja, nem er jeg. Lot of changes, it ain't stopping me. Things change, it ain't hard to see. The vibe be changing when I'm popping in. It ain't I'm talking like baby, you know you're rocking.
Efter Donalds tale har jeg nu tænkt mig at tisse stående. Nej. Nej. Men du ligner en due. Yeah. Og efter vi har spist aftensmad, så var vi naturligvis ikke færdige med at lave space med Jonas endnu. Så som den gode fremtidige mand du er, så skal du simpelthen at tage det tøj på, som der ligger allertættest. Ej, det ved jeg godt, hvad det er. Så det er tøj på, som der lå allertættest. Først tage uden på hende. Nej, ja, det havde jeg været tænkt på. Kom igen. Vi skal have det fra en anden vinkel. Hvor er det nærmest? Det ligger lige her. Vi kan ikke nå det til lukketiden. Ej, altså, vi kan lige så godt gå hjem igen. Jeg vil godt besøge bagpå. Ej, det var en fibersprængning. Det er godt nok okay, ja. Nå, nu må du ikke snakke så meget. Nu, det er dig, der er i fokus. Jamen, apropos fokus. Prøv at kigge der! Du skal have noget betalt. Jeg har ikke noget betalt. Så du skal. Hun har brug for den chokolade! Jeg får over mælk. Der er også rigtig fedt derovre. Hvad er du her? Hvad? Hallo, I mangler mælk. Er du sindssyg? I mangler mælk. Mælk til havvind. Jeg giver ikke 16 kroner for en liter mælk. Det gør jeg ikke. Har hun brug for mere? Hun har ondt i hovedet. Hun behøver ikke til øl. Jo, for jeg har ondt i hovedet. Hej. Jeg måske godt tænke mig nogle vaniler. Og nu hvor vi er her, en kugle karamel. Lot of changes, it ain't stopping me. Things change, it ain't hard to see. The vibe is changing when I'm popping.